mit navn det er Oliver Sarn. Jeg er 24 år gammel, og jeg er professionel bokser på kontrakt over i England. Og når du som professionel bokser træner så mange gange om ugen, som jeg gør, så er det vigtigt at få den rigtige restitution. Og det er ikke altid kroppen bare lige selv kan klare den. Så derfor så er det vigtigt, at man har nogle gode mennesker omkring sig, som kan hjælpe med de her ting. Og det kan Laser Medical Pro. De har hjulpet mig med alt fra mine hænder og til min ryg og til mine knæ. Og hele tiden sørge for, at jeg hele tiden står skarpest muligt, hver gang jeg skal i kamp. Og nu har jeg lige bokset i Royal Arena, og op til den kamp, der var de rigtig behjælpelige med at holde mig skarp op til kampen. Så hvis du går med nogle små symptomer, ryg, led, albuer, jeg ved det ikke, hvad end det er, du går og laver, så giv dem et kald, fordi de kan virkelig hjælpe dig, og det kan virkelig skabe nogle gode resultater for dig. Det har det gjort for mig. Så jeg vil den varmeste anbefaling fra min side af. Så husk det, Laser Medical Pro.